så er jeg ved Horsens Dyrskue. Der skulle både komme heste, får og kreaturer, og der er handicapparkering. Det ser ud til, at det kunne blive ret så hyggeligt, hvis man kigger op. Der er godt nok nogle skyer, men jeg tror måske, de der skyer de forsvinder. Lad os lige krydse fingre for det. Der er flag alle steder. Ja, det var godt, det var fornuftigt. Ja, så jeg har også taget paraplyer med. Hvis I har børn, der godt kan lide store maskiner, så er der majtærsker og alt muligt andet. Det ser helt igennem hyggeligt ud, det her. Prøv lige at se. Heste. Og hoppeborg herovre. Jeg når ikke at filme så meget mere nu, men kom ned og se alle dyrene, maskinerne, boderne, det hele. Og dyrene står endda i læ. Jeg synes simpelthen, I skal komme ned og se det her. Jeg tror kun, det her det bliver fantastisk.